Og nu skal vi sætte på Amanda. Og det her, det er Amanda. Sorry. Nej, det gør ikke noget. Vi sætter stik i. Den der. Og så lader vi glatte hendes hår. Hvad? Nå, okay. Men det skal du ikke sige. Hvis jeg tror, vi snyder. Det gør vi ikke. Hvor du siger, vi snyder. Men de kan jo se det her, jeg har herovre ved mig. Den der tandløs der. Og det gør ikke noget. Det gør ikke noget, jeg tror, jeg se det her. Stå på det. Sådan der skal det ikke se. Og man skal passe på den her. Den kan blive varm. Ud. Her siden her. Og inde i her. Nu må det der. Det er bedre ikke at love noget. Var det ikke sådan? Hvad er det, snakker om det? Hvor bliver det stort? Hvad laver han? Var det Kjeld?
Så er det tilbage. Ja, det var det. Og der er en masse andre ting, jeg også gerne vil vise og sådan noget der. Ja. Altså det blå nok lige, vi klipper den lidt, Amanda, fordi at der er jo noget klip, som man ikke lige kan se. Og så... så skal vi... Ja. Og så skal vi... Og så siger vi, kæreste, og så siger I farvel. Farvel. Ha' det godt. Jeg håber, I får en god jul. Ha' det godt. Ja, men så er det så tiden til, at vi er værter. Vi skal til at sige farvel. Værter, Amanda, kom. Så Farvel. og god jul, godt nytår. Ja, godt nytår. Ja, og god jul. Og husk nu, Bye bye. vær søde og ikke vær onde, fordi så bliver man ikke verdensmors. Jeg plejer med men nu. Er du klar? Okay. Så siger jeg det. 1, 2, 3 nu. 1, 2, 3 nu. Og hej folkens, og så ja. I dag så skal vi høre en sang, og den er en fra japansk band. Det er en ting I ikke ved om mig, og min ven, min bedste ven. Det er at vi, måske, hun kan ikke, eller kan du? Ja. Lige den der sang der. Vi kan måske lide den sang, eller jeg kan, hun kan måske. Men vi hører den. Hvem kommer der? Alle bruger med undtagen det samme dag. Mange til mig, men ikke ved det. Hvad tror du? Det ved man. Bare lad som om du synger sådan her. Min storebror. Så. Min storebror. Pøj, siger jeg. Og så gør vi det der, hvad det? Det der, og det der. Den skal vi. Hold kæft. Sådan der. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Prøv at sige noget. Prøv at sige hej. Jeg er optaget nu. Hej. Sådan der. Og den der. Der. Og det er der. Der. Og den der. Så optager vi. Nej. Og så dem der sådan kan live, eller nogen, vi kan gå ind og trykke på live, og så kan du gå ind og se det, som jeg laver lige nu. Optag lige nu. Men jeg har ikke lige fundet ud af, hvordan de kan gøre det, sådan at de kan se Minecraft. De spiller også Minecraft. Hvad er det for nogle billeder? Det er nogen, jeg har. Det er Skype, Amanda. Lige prøve at ringe til ham der. Hvem er jeg? Det er en, der hedder Marius. Marius. Og det er Anne, vores gamle flaskemål. Det er min storebror. Det er min mor. Det er Joanna. Det er Mathias. Og det er ikke. Og det er min Hvem er det, hun har et billede af? Det der? Nej, det er Tammy. Det er hendes ven.
Skal vi høre lidt videre på ham her? Dejlige mand her. Eller hvad? Der... Sådan der. Så danser vi lige den måde. Det er sejt, det er stærkt. Prøv at se, er du klar? Ginger! Så venter du lige på, at han har sagt det til anden. Det er bare noget. Det er deres program. Det er godt gammelt program. Tak. Den der har vundet et livsland. Hvad er det den der? Den der, den har jeg vundet i... Eller den er bare fået.